Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave sådan en live update video til jer, fordi jeg føler lidt, at jeg skal fortælle jer, hvad der ligesom sker. Ja, jeg blev student nu her i sommer, og der havde jeg egentlig tænkt mig, at jeg rimelig hurtigt efter vi lavede en video til jer, altså den her video, jeg sidder og filmer nu en måned efter, for lige hurtigt sådan at fortælle kort, så tog jeg en EUX, som vil sige, at man går 2 år i skole, og så går man 2 år ud på en elevplads. Og hele tiden, der havde jeg egentlig ikke tænkt, at jeg skulle have en elevplads. Fordi for det første, så har jeg aldrig været sådan mega motiveret til at tage den her uddannelse. Jeg ved godt, det er super vigtigt at gøre, og jeg er skideglad for, at jeg har gjort det. Og jeg er rigtig stolt af mig selv faktisk over, at jeg gennemførte det. Jeg var ved at droppe ud lige fra dag 1, og så blev jeg ved lidt endnu, og så har jeg været ved at droppe ud et par gange efterfølgende. Og derfor så er jeg simpelthen også bare skidestolt af mig selv over, at jeg rent faktisk kom igennem det og fik den hue på. Jeg blev lige nødt til hurtigt at skifte kortet på kameraet, så jeg håber ikke, at det så sådan totalt anderledes end lige før. Så det næste skridt, det var jo ligesom, at vi skulle søge en elevplads, og det har vi fået rigtig meget sådan, sådan opbakning omkring, at vi skulle. Jeg var sådan lidt omkring det, fordi det var jo egentlig ikke det, jeg havde sådan allermest lyst til. Jeg vil jo helst bare lave noget YouTube og nogle andre projekter og sådan noget. Så ja, men det kommer jeg til lidt senere. Fordi i hvert fald så fik jeg søgt en elevplads sådan lige dagen før det var sidste frist, at man kunne søge den plads. Og altså det lød virkelig sådan interessant, det jeg havde søgt. Bortset fra, at det sådan ligesom omhandlede tennis og badminton og sådan noget der. Og ja, og hvis I følger med her på kanalen, så er det ikke noget, jeg gør mig i. Så det har ikke rigtig min interesse. Men altså det man skulle lave og sådan noget, det lød super spændende. Så jeg kom til samtale, og så fik jeg sådan set plads. Så heldig var jeg. Det var mega fedt. Fordi jeg havde egentlig ikke troet, at jeg skulle have en elevplads sådan rigtig. Men jeg fik den så, og det skulle jeg have startet på her efter sommerferien. Og jeg starter så derinde, og det er super fint. Men jeg har bare overhovedet ikke min mavefornemmelse med i det. Jeg skulle være der i 2 år, og jeg kunne bare ikke se mig selv være der i 2 år. Så jeg var virkelig, virkelig i tvivl, om jeg skulle fortsætte der, eller om jeg skulle sige stop. Fordi som sagt, altså jeg havde bare sådan overhovedet ikke mavefornemmelsen med i det. Sådan slet ikke. Så jeg snakkede med mine forældre om det og sådan noget, og ja, vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle gøre, fordi hvis ikke jeg skulle det, hvad skulle jeg så, og sådan noget der. Jeg valgte altså at følge min mavefornemmelse og stoppe derinde. Jeg var der ikke særlig længe, vel, men jeg kunne bare mærke, at det ikke var det, og så skulle de ikke spilde deres tid på mig. Så nu sidder jeg her og ved ligesom ikke 100%, hvad der kommer til at ske. Fordi jeg har egentlig tænkt mig at prøve at give YouTube lige 10% mere, end hvad jeg gør. Fordi nu har jeg jo sådan ligesom tiden til det, kan man sige. Jeg ved ikke, om jeg kalder det her for et sabbatår. Men det kommer altså ikke til at være sådan, at jeg bare skal ligge herhjemme og lave 0 og niks, fordi det kan jeg simpelthen ikke holde til. Jeg bliver nødt til at lave noget og beskæftige mig med et eller andet, fordi ellers så bliver jeg totalt deprimeret. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve at give YouTube en chance, sådan for real. Jeg ved godt, at jeg ikke er den største YouTuber, og jeg har kun 40.000 følgere. Det er så sindssygt meget alligevel. Men det er ikke noget, man kan leve af overhovedet. Alligevel så tænker jeg, at det kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme ud med sådan i gennemsnitligt 1,5 til 2 videoer om ugen. Det vil altså sige 6 til 8 videoer hver måned, og det tænker jeg er sådan rimelig godt talagtigt. Så på grund af det, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre fra jer, hvad jeg godt kunne tænke jer at se, fordi nu har jeg jo en masse tid til at filme videoer til jer, og jeg håber forresten også, at I synes, det er mega fedt. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig en masse videoforslag nede i kommentaren. Det vil i hvert fald hjælpe mig sindssygt meget, hvis I kunne give mig noget inspiration til, hvad jeg godt kunne tænke jer at se. Og det kommer altså så ikke til at være det eneste, jeg kommer til at lave. Der kommer måske også nogle sådan små projekter ved siden af. Men jeg tænker ikke lige, at det er noget, jeg vil dele lige nu, hvad jeg sådan har i tankerne. Jeg tænker også sådan først at måske fortælle jer noget om det, når det ligesom er, det sker sådan rigtigt. Så det må vi sådan lige se på. I kan i hvert fald følge med herinde, så skal jeg nok opdatere, når der er noget at opdatere om. Det her, det var virkelig sådan rart at komme ud med, føler jeg. Fordi nu ved I ligesom også, hvad der foregår. Og ja, ellers så ved jeg ikke sådan, om der ellers er andre ting, jeg vil sige til jer. Jo, jeg havde sådan tænkt lidt på faktisk. Her på det seneste, der har jeg jo ikke lavet så mange videoer. Jeg har ikke været så aktiv, siden det var, jeg fik læseferie, tror jeg. Og det var egentlig bare fordi, at jeg mistede motivationen helt vildt. Det har blandt andet været sådan med negative kommentarer på mine videoer. Overhovedet ikke, fordi jeg får særlig meget hate, og ikke i nogen sådan voldsom grad. Overhovedet ikke, og det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Men
Jeg ved ikke, sådan, det har bare virkelig sådan tynget ned på mig, når der har været en negativ kommentar, og det ved jeg godt, man sådan skal se bort fra. Og der er rigtig mange YouTubere, der er sådan, åh, det rammer mig ikke og sådan noget, men det rammer altså bare nogle gange. Det vil jeg gerne være ærlig at sige, at det går altså en på sommetider. Jeg er lige ved at bage noget, så måske jeg skulle til at gå op og kigge på det i ovnen. Altså, man mister bare virkelig lysten til at lave nye videoer, når det er, at der kommer noget negativitet. Altid gerne fortæl mig, hvis der er noget konstruktivt, som jeg kan gøre bedre. Og så husk at sige det på en pæn måde. Fordi selvfølgelig vil jeg rigtig gerne gøre mit indhold bedre til jer, hvis jeg kan det. Men det synes jeg også lige, jeg vil sige til jer, at man bliver sgu lidt øve, når det er, at der er negativitet omkring en. Og altså, når der kommer negative kommentarer på mine videoer, så sletter jeg dem altså, fordi at jeg synes ikke, at det er det, der skal være her på min kanal. Jeg synes, vi skal være positive, og det er der heldigvis rigtig mange af jer, der er. Helt klart, de fleste af jer skriver rigtig søde ting, og det er jeg virkelig, virkelig glad for. Det betyder virkelig, virkelig meget, sådan at I gider at se mine videoer. Så det var egentlig også bare lige noget, at jeg ville fortælle jer. Jeg håber, at I har haft en mega god sommerferie, og at I er kommet godt tilbage i skolen. Og så husk at gå ind og følge med på min Instagram. Der vil jeg rigtig gerne begynde at være noget mere aktiv. Og især ind på mine Insta-stories, sådan her fra min hverdag, hvad jeg laver. Så der kan I gå ind og følge med, hvis I har lyst til det. Og så bare tusind tak til alle jer, der følger med og ser mine videoer og liker dem og giver dem kærlighed og sådan noget. Det er jeg så taknemmelig for. Og så lige inden vi afslutter helt, så vil jeg bare lige minde jer om, at jeg faktisk har lavet en giveaway. Det er en giveaway i samarbejde med Nuno, hvor I kan vinde en af deres mega populære Nuno-tasker. Det var i min forrige video, og jeg skal selvfølgelig nok linke den her op i hjørnet, så I lige kan hoppe ind og se den. Det var bare lige det, jeg ville sige, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i næste video. Hej hej!